Halløj. Hej med dig. Jeg er Clara. Jeg er Emilie. Jeg er Clara. Jeg er Emilie. Og det her er vores maskot Petra. Kys Petra. Og her er lige noget, hvad vi vil lave. Her snart, så vil jeg give Emilie make-up på med bind for øjnene. Det vil hun. Og det bliver smukt. Det bliver rigtig smukt. Det bliver ikke smukt. Nej. Så ligesom vi kalder Penis Production, de der 2 drenge, der er ved at famous nu, åbenbart. Så vi vil lave noget af Så det vi viser deres penis. Yes. Vi har stoppet det. Vi har pauset det. Jeg har taget billeder. Nej. Du har Emilie. Ja. Det er på min pauseskærm. Forstørret. Bag pladet. Jeg viser min penis. Yes, det gør jeg. I kan også spørge som spørgsmål. Vi svarer gerne. Ja, I kan spørge om alt. Ej, alle sammen, I er bare så fab. I love it. Nej, det er ikke Ulla Henriks, der siger det. Nej, det skulle Gustav. Nå, okay, hvad er det, jeg siger? Ja. I love it. Det kunne Rasmus, der kan sige det her. Ja, hvem er Rasmus? Hej Rasmus. Hej. Jeg elsker ham, jeg tror jeg forelsker jer. Vi så subscribe, som alle famous siger. Vi er ikke famous nu, så vi kan ikke finde ud af det. Jeg er underligt. Ja, og det er sjovt, hvis andre også får sjov ud af det. Oh, how we burned up through space. They thought we were lost. Det er en god